Det er rigtigt, at der er rigtig meget grund til at forbedre menneskerettighedsvilkårene eller vilkårene for den enkelte kineser. Kina er meget langt bagud på det felt. Men det er altså også rigtigt, at Kina stort set udelt har haft fremskridt på menneskerettigheder gennem de seneste 30 år. Og den eneste måde, vi kan gøre det på, det er ved netop ved at mødes med dem og snakke om det og måske påpege. Og ligesom man gør blandt venner i virkeligheden. Man kan jo godt kritisere venner uden at smække med døren. Og der er en ting, der er sikkert, det har aldrig virket med Kina, og faktisk heller ikke med andre, så vidt jeg lige kan huske, at man råber dem ind i ansigtet, at de skal gøre sådan og sådan og sådan på den måde, som jeg gør, og ikke som de selv gør. Det er dialogen og påvirkning, inspirationen, og ved mødet mellem kinesere og andre på alle planer, på sportsplanet, på kunst, på forretninger, studier, det hele, udveksling og så samtale og inspiration. Sandheden er vel også, at selvom det går langsommere, end vi kunne ønske at ændre nogle traditioner, der er op til 4.000 år gamle i Kina, så er der sket utrolig meget på 30 år. Og noget af det, der har virket, det er lige præcis der, hvor man har taget dialogen, afslappet, forsigtigt, respektfuldt, men alligevel pågående. Så når det Danske Institut for Menneskerettigheder har engageret juristerne i Kina i at diskutere, hvordan indskrænker vi antallet af forbrydelser, der bliver dødsstraf, sikrer, at folk, der bliver anklaget, får en forsvarer, sikrer, at dem, der bliver idømt de hårde straffe, også kan appellere dem. Og her har vi rent faktisk bidraget til nogle fremskridt, ja, som ikke er så hurtigt, som vi kunne ønske os, men som målt med den kinesiske alen faktisk er betydelige inden for få år.